Goddag, jeg er det moderne menneske. Jeg skal lige først finde ud af, hvordan jeg gerne vil se ud. Vil jeg gerne se sådan her ud? Nej, det vil jeg måske egentlig ikke. Jeg kan se sådan her ud. Jeg er benovet. Kinky. Men ikke i skabet. Nej, den her, den var god. Det er manden med hatten. Det er manden med solbrillerne af hatten. Det er mig. Jeg er manden med solbrillerne af hatten. Velkommen til. Jeg lød lige som Dan Tyrell der. Velkommen til Sølvstjernerne. Det er ikke let. Nej, det er ikke let. Men grunden til, at jeg egentlig ringer til jer, det er fordi, at jeg har observeret, at alle blogge kraftedeme handler om mode. Og det er jeg pissetræt af. Det er pisse uinteressant, det er pisse kedeligt. Og det er derfor, jeg ringer til jer. Nu lægger jeg lige telefonen sætter på højtaler. Så kan I høre, hvad jeg siger. Højt og tydeligt. Og tidligt. Højt og tidligt. Men grunden til, at jeg ringer til det er som sagt, fordi at alle blogge handler om mode, og så gerne vil have jer til at starte en blog om et eller andet. Jeg er ligeglad med, hvad det er. Det skal bare være et eller andet, der ikke er mode. Tak. Først skal vi have lidt musik. Ja, jeg har jo tempo i livet. Og så går vi i gang, fordi jeg synes altså virkelig, du burde starte en blog. Alt handler om mode. Du burde virkelig starte en blog. Og du må skrive om hvad som helst, så længe jeg må læse det og like det, og så længe det ikke handler om mode. Du må gerne starte en blog om torskeroven, metal og den lille havfrue. Jeg er ligeglad. Og det der med, at du må gerne, det er faktisk helt forkert, for det er ikke en anmodning, det er en ordre. Du skal starte en blog. Du skal starte en blog om dine venner, fjender, dine hobbyer og uvaner, din filosofi og din luderlighed. Du skal starte en blog om at knæppe, om at træde på glas, eller om at starte en blog. Du skal starte en blog for folket, for kaniner og for nonner. Du skal starte en blog for alle dem, der sidder derhjemme og klor og aldrig tænker selv. For dem, der elsker at svinge kæder, dem, der snakker højt i bussen, dem, der ikke hører efter, og dem, der ved, hvordan de har det med alting, og dem, der bare er godt og grundigt forvirret. Start en blog for dem, der hylder sig selv, og dem, der græder, når det regner. For dem, der svinger med pisken, og dem, der bebrejder sig selv for tilstedeværelsen af idioter og mongoler. Start en blog for dem, der går i hundene, og dem, der passer dem. For dem, der altid tænker over det, der er sket, og dem, der glæder sig til det, der skal ske. Start en blog for Bo og for Lis, om sko eller din mors andelsboligforening.
For dem, der lever forlæns, og de forforståede og forskroede, og forskerne og bagguderne og baggårdskattene og baghæverne, og for dem, der går i nederdele, for dem, der elsker sand. Start en blog om udgravninger, for dem, der alligevel søger på det på nettet. Start ikke en blog om mode, men start en blog om nisser for dvæver, en blog om haver for huse, om muslimer for grise, hestesko for korstogene, harpiks for Magogs venstre øre, om gifte slanger i glasmontre og grå eldragter, og lysrøde pikke, og sharia-lovgivning, og tips og dip og dap og dub og bøger om skøre og våben for pædofile fædre for skøre kuverter for to. Så start for fanden en blog. Start en blog om fanden, og den må handle om hvad som helst, jeg er ligeglad, men start en blog om gidsler og sofister for besatte af turisme, om ridderkorser for børn og gardiner og baroner og buber. Start en blog om heteroseksuel ballet for bøsser, om Jehova for vidner, om tallet 2 og kommandocentraler og bjerges tinder og kridt og fingre eller bare negle. Start for guds skyld ikke en blog om mode, men start en blog bare for at gøre det. Start en blog for at sige, at du har gjort det. Start en blog om ingenting og begynd så at skrive noget. Start en blog for nogen og start så en ny for nogle andre. Start en blog som et statement. Start en blog, fordi du ved, at hver gang et nyt menneske hører, at du har en blog, så bliver du lidt mere elsket og værdsat og lidt mindre hadet og bandlyst. Start en blog og find ud af, at alt hvad du ved og alle dine fordomme om alting er fuldstændig forkerte. At mennesker i virkeligheden ikke ved noget, men bare lader som om, fordi verden er syg og kold og meningsløs. Find ud af, at alle leger kolde voksne, som i virkeligheden bedst bare kan lide at putte. Find ud af, at de klogeste mennesker er dem, der begår selvmord. Find ud af, at alle går gennem livet som ureflekterende zombier, og hvis et par af dem tænker, så tænker de på sig selv. Find ud af, at folk er overfladiske og egentlig er uinteresserede i alt andet end deres eget. Find ud af, at folk i virkeligheden ikke gider lytte, se eller leve. Lad det åbenbare sig, at det er lige meget, om du er glad eller sur eller deprimeret. At alle alligevel bare dør til sidst, og at alt vil gå til grunde. Ingen vil huske nogen. Alt vil være intet. Vi bliver alle sammen til jord igen. Så start en blog og find ud af, at ingen vil huske noget som helst. At alting har en ende, med mindre du har startet en blog om det. Ellers er alt meningsløst. Og som det ser ud nu, er alt alligevel meningsløst. For de fleste blog, de handler sgu om mode. Whoa, whoa.